Det er rocket. Det er poppet. Og det er en gammel drøm, der er gået i opfyldelse. Drømmen om at lave den her plade, den ligger jo tilbage i starten af 80'erne i virkeligheden, hvor jeg startede med at spille musik. Og så igennem alle årene, hvor jeg har spillet med mange forskellige orkestre, har jeg gået og skrevet musikken, som faktisk ender op i at blive den her plade. Mange år senere, kan man sige. Så det er en gammel drøm, som nu bliver realiseret. Girl, I'll make you mine, make you cross that line. Don't need to cross that line. Let me bring your heart to a brand new start. Stilen på pladen er noget mere rocket, end folk er vant til at kende mig. Igennem de senere år, hvor jeg har spillet for rigtig mange forskellige solister i en blødere genre, kan man sige. Så har rockmusikken og popmusikken altid ligget mit hjerte meget nær, så det er jo meget naturligt for mig, at det skulle være en mere rocket plade, end jeg ellers har vant til at lave de senere år. Will I walk on this empty road with my guns ready to explode? They sent me out to this desert place with no regrets, no way to retrace. But tonight, I'm not ready to die tonight. Not tonight, I'm not ready to die tonight. Det er på mange måder en terapeutisk plade, og det har været et terapeutisk forløb at være igennem og skrive numrene her. Mange numrene er meget personlige og skrevet ud fra oplevelser, jeg selv har haft gennem livet. Et af de numre, som betyder mest for mig selv på pladen, er jo Sleeping Mama, som jeg skrev dagen efter min mor døde i 2001. Og det var i høj grad en meget terapeutisk sang. Og jeg nåede ikke at sige farvel til hende, jeg var ude at spille den dag hun døde, og så dagen efter måtte jeg simpelthen hjem og skrive den sang. I believe you're telling me I must be strong. I believe you're here with me to keep me carry on. No matter what I do, you're with me all the way. That's how it stays. Sleeping mama. Folk, der køber pladen, kan forvente et mix af gang i den og party og sange, der er lidt dybere og lidt mere eftertænksomme. Og generelt er teksterne, kan man sige, meget tvetydige, og man kan ligesom lægge sin egen historie i dem. De er selvfølgelig meget personlige, men de kan fortolkes, som man vil. Det generelle på pladen er, at der skal bare være gang i den. Girl, I need you to be mine, now and forever. I need you here by my side, yeah. When I look at you, I wish I could live forever. I don't want to leave behind the thing we have. Vi har brugt et år i studiet nu, og det har været en fantastisk oplevelse og en god proces. Men nu trænger jeg til, og jeg glæder mig til at komme ud og give den gas på spillestederne og festivaler og byfester, og hvor folk vil have os til at spille. Så det er vi klar til, og vi glæder os. Girl, I'll make you mine, make you cross that line. Don't need to cross that line. Let me bring your heart to a brand new start. Cross that line.
Og værsgo.